Så vil jeg gerne på vegne af Dansk Erhverv og Deloitte byde velkommen til denne her debat med en så fantastisk overskrift, som kan samle så mange mennesker, nemlig hvordan effektivisere den offentlige sektor. Velkommen til, og jeg vil give ordet til dig, Line. Du styrer debatten igennem. Værsgo. Tak skal I have, og som sagt, velkommen til den her debat, som jo er en debat, som er en evigt brændende platform, nemlig hvordan får vi det bedste ud af vores offentlige service, hvordan får vi det bedste ud af vores fælles kroner. Og jeg vil sige det sådan, at et folkemøde uden den debat vil være et uambitiøst folkemøde, og politikere uden det spørgsmål helt oppe på toppen af to-do-listen vil ikke være de rigtige politikere. Og derfor har vi jo så samlet det helt rigtige panel til at tage de diskussioner, der skal tages, og ikke mindst blive fuldstændig konkrete på, hvad der skal ske. Men allerførst, så kunne jeg godt tænke mig lige at sige til jer, at det er vores ønske, at I er aktive her, så derfor står jeg med den her, og den kunne jeg finde på at stikke op i hovedet på en af jer, og simpelthen bede jer om at deltage. Altså selvfølgelig, hvis I vil det. Og så en anden ting, det er, jeg tænker på, hvor mange herinde tror på, at vi kan effektivisere den offentlige sektor mere, end vi gør i dag. Godt. Hvor mange herinde tror, at vi kan effektivisere den offentlige sektor mere, end vi gør i dag, uden at det går ud over velfærden? Yes. Godt, så er vi i gang, vil jeg sige, for det vil sige, at vi er altså enige om, at der er en tro på, at det her det kunne lade sig gøre, men det er klart, at vi skal diskutere det, som også Dansk Erhverv har sat op. Kan det gøres, uden at det går ud over velfærden? Til at gøre det, som sagt, har vi det her panel af de helt rigtige interessenter. Det vil sige, at jeg tænker, hvis man låste jer ind i et rum og gav jer ingenting at spise og ingenting at drikke og sagde til jer, nu skal I komme op med en løsning, så vil I kunne gøre det, fordi I er sådan set mere eller mindre de rigtige personer. Det synes du ikke, Dennis? Du skulle ikke have været med, for der er ingen cigaretter. Nej, jeg tænker mere, at jeg ville være den eneste, der var vågen til sidst. Okay. Altså. Det vil sige, du vil have talt os jeg vil have talt jer ihjel. Ja, jeg tænkte det nok. Ja. Så mens vi vil lave en løsning, så snakker du bare med dig selv. Yes. Altså, helt yderst til venstre sidder Mette Lindgaard. Hun kommer fra Deloitte og måske en af de eksperter i landet, der ved mest om det her med det kommunale potentiale og det her med, hvordan man kan, så at sige, effektivisere den offentlige sektor. Og Mette har lovet i dag at være sådan et form for levende fakta-ark eller taleboks herover som en person, vi kan tage fat i, og hun kommer også til at fremlægge 2 helt konkrete ting, hvor I virkelig skal holde ørerne stive, synes jeg, for det er 2 helt konkrete ting, som kunne gøres her nu, hvis det var, vi ville det. Mads Dam sidder så ved siden af. Martin Dam, fra Kommunernes Landsforening. Jeg kalder ham bare Mads. Nej, Martin selvfølgelig. Martin, jeg har talt sammen et par gange nu omkring den her debat, fordi det jo er en evergreen, kan man sige. Men Martin har lovet i dag at være meget konstruktiv omkring de løsninger, der kan være. For det er jo kommunerne, der skal bære det her igennem, så derfor er du selvfølgelig den helt rigtige mand. Christian Jensen ved siden af, næstformand i Venstre, selvfølgelig repræsentant for, kan man sige, oppositionen, og måske en kommende regering, der vil gøre nogle andre ting, end det den nuværende regering har gjort. Jeg tager lige at springe over dig, Christian. Malene Bors, du er jo kommunalordfører, eller formand for kommunaludvalget, og for det radikale, men du er også gammel kommunalpolitiker. 6 år sad du i Kolding, og er en person, der har været med til det her fuldstændig hands-on, men nu sidder også med et politisk ansvar. Det har været også en helt rigtig. Og herude, ikke mindst, Dennis Christensen fra FOA. På højre fløj. Det skal man ikke lægge noget i. Ja. Det er også herfra, kan jeg fortælle. Ja, Dennis, min ven. Det er jo dine medlemmer, der ligesom i høj grad skal være med til det her. Og det er dig, der skal være med til at sikre, at den her effektivisering kan blive til noget. Og du har også, ved jeg, et par ting med i dag, som vi skal høre om. Ja, nu ser du sådan helt... ja, det håber jeg, du har. Christian T. Ingemann, Dansk Erhverv, formand, du skal lige lægge det her frem. Ja. Du skal fortælle os, hvorfor det er, vi skal diskutere den her sag igen, og du skal fortælle os noget om, hvor stort potentialet er. Værsgo. Tak for det. Jamen, du startede jo med at spørge, om vi tror på, at der kan være mere effektivitet i den offentlige sektor, og det kan vi sige, det tror Produktivitetskommissionen også på.
De kom jo for nylig med en rapport, der sagde, at der kunne effektiviseres for op mod 12 milliarder kroner. Blandt andet hvis man konkurrenceudsatte opgaven lidt mere, og hvis man i hele tiden arbejder en lille smule mere effektivt. Det er ikke et spørgsmål, der skal være en jagt på den offentlige sektor. Det er et spørgsmål, at den offentlige sektor er enormt stor, fylder rigtig meget, og det skal den måske også, men ikke helt så meget, som den gør nu. Og derfor så skal vi se på, hvordan den offentlige sektor kan arbejde mere effektivt, og hvordan den offentlige sektor kan lægge nogle opgaver ud til de private. Ved at gøre det, så kan de private aktører være med til at skabe nogle arbejdspladser, og dermed et bedre grundlag for at få skatteindtægter, der igen er godt for velfærdssamfundet. Det er den helt korte udgave, som jeg vil starte med. Men jeg ved, at du også tænker, at der skal et nyt mindset til, en ny måde at tænke på det her på. Ja, altså Dennis og jeg, vi har jo debatteret det her på 3. år på Folkemødet. Jeg er meget spændt på at se, om det mindset har bevæget sig lidt. Jeg har i hvert fald prøvet at bevæge mig lidt, men jeg kunne høre, at der var lidt i posen, så lad os høre om det, når vi kommer længere frem. Men det er fuldstændig rigtigt. Altså, vi er nødt til at konstatere, en fælde, han har sagt, at der er et issue med den store offentlige sektor, og der er et behov for at se på, om nogle opgaver med fordel kan løses af de private aktører. Godt. Så langt, så godt, så banen kridtet op. Nu vil jeg give jer 45 sekunder hver til ligesom at komme med jeres bud på potentialet omkring den her effektivisering. Og efter det, så går vi over til at forholde os til et helt konkret eksempel på effektivisering. Kristian Jensen, hvis du nu kommer til, og at dine hede drømme bliver opfyldt, og du kommer får regeringsmagten her, hvad er det så, der skal ske, og hvor stort er potentialet? Vi vurderer, at potentialet er på de her cirka 12 milliarder, som både regeringen og nu senest Produktivitetskommissionen har peget på. Og det, der skal ske, er jo en kombination af flere ting. Noget af det er, at nogle af de offentlige opgaver skal konkurrenceudsættes, fordi at vi tror på, at hvis man spørger til prisen, så får man andre bud ind, der kan være med til at både skabe nytænkning, men også en skarpere prissætning. Men andet er også, at vi skal kigge på den måde, vi bygger den offentlige sektor op på. Hvad for nogle krav, vi stiller til de ansatte? Og kunne de krav ikke være anderledes, mindre bureaukratiske, mere tillidsvækkende, så er man i højere grad brugt pengene på at udføre det, den offentlige sektor skulle lave, og mindre grad på administration af det. Hvis man bare tager den danske folkeskole, så er vi en af de folkeskoler, eller en af de samfund med en folkeskole, der bruger mindst andel af de penge, vi bruger på skolen, på lærerlønninger. Altså vi har rigtig meget, der går til administration, og meget lidt på lærerlønninger. Den vægtning vil jeg gerne have anderledes, så vi i højere grad får noget vægtning på, at vi bruger pengene på dem, der rent faktisk udfører opgaverne, og noget mindre på den interne kontrol. Så helt kort, hvad er potentialet? Potentialet er mindst 12 milliarder kroner. Den ryger lige over til dig, Martin Damm. Hvad siger du? Hvad er det? Er det også sådan, du tænker, at det er potentialet? Jamen, vi har jo sagt, at de her 2020-mål på de 12 milliarder, at det er ikke urealistisk at nå dem. Der skal hives i flere håndtag, og vi er jo godt klar, at kommunerne vi udgør cirka halvdelen af den offentlige sektor, så for os er det omkring 6 milliarder. Det vil vi gerne arbejde på og nå hen imod, og som Christian sagde lige før, det er jo en buket af tiltag, der skal i gang. Blandt andet noget regelforenkling. Også, vi har lige haft Produktivitetskommissionen, der har været. Vi har haft analyse af jobcenter og så videre. Altså nogle af de meget hårdt regulerede områder, at hvis man vil slippe noget af reguleringen der og gøre det nemmere, så kan vi også effektivisere en god del. Så hvad er potentialet? 12. 12. For den offentlige sektor, der anerkender vi også, at det er det, vi arbejder hen imod. Det har vi også i vores aftale med regeringen. Godt. Malene Borst, hvordan ser du på det? Men regeringen har jo spillet ud og sådan set også anerkendt, og vi tror også på, at der er et potentiale at hente. Det, der er vigtigt for os, er, at vi hele tiden har fokus på opgaven, at det er det, der er i centrum, og at vi ikke tager nogle snuptagsløsninger for at finde de her 12 milliarder, men at vi tager dem hen ad vejen. Vi stiller konkrete opgaver i gang. Vi gør det i samarbejde med KL, med Danske Regioner og med de fagforeninger, som vil være med, hvor vi prøver at finde løsningerne, før vi tager ikke bare pengene, og så siger vi, så må I finde ud af, hvordan I løser det, men vi tror på, at vi gør det i et samarbejde, og hele tiden med fokus på, at velfærden stadigvæk skal være til stede. Ja, der er helt klart, der er ikke helt enige i dig, Christian. Det ville også være underligt, hvis I var. Det skal vi tage op lige om lidt. Dennis Christensen, hvordan ser du på det spørgsmål? Hvad er potentialet, hvis man skal effektivisere yderligere? De 12 milliarder, det var ikke svaret. De 12 milliarder har vi prøvet på at efterspore, og det kan godt være, at andre her kunne finde dem. Vi kan sådan set kun finde dem, hvis vi prøver at kigge efter, hvad manglede der, da regeringen skulle have sin 2020-plan til at hænge sammen. Det betyder, at det kunne sådan set lige så godt have været 25 milliarder, eller 125 milliarder, eller 2 milliarder. Og derfor er det et tal,
som ikke bygger på hverken analyser eller, ja, der er lavet lidt skrivebordsøvelser inde ved regnearken i Finansministeriet, men det var, skal man sige, for skønhedsindtrykkets skyld. Hvis vi prøver at kigge på, hvad der rent faktisk sker, så klarede I kommunerne sidste år en effektivisering, som I har opgjort til 2,9 milliarder. I skønner i år, at den er på 3,2 milliarder. Sygehusene har i mere end 10 år været udsat for, at de hver eneste år skulle reducere budgettet med 2%. Det betyder, at vi har haft en produktivitetsudvikling, som simpelthen løber fra den produktivitetsudvikling, der kan opgøres for det private arbejdsmarked. Og nu er vi jo i dansk erhverv, så hvis jeg lige må knytte den yderligere bemærkning. Hvis vi kigger på produktivitetsudviklingen, så er det rigtig interessant at prøve at se, hvad gør sig gældende for produktionsvirksomhed, og hvad gør sig gældende for privat service. Produktionsvirksomhed, der vil jeg godt acceptere, at sygehusvæsenet ligner lidt derovre. Det er dem, der trækker gennemsnittet op. I ligger og roder nede i privat service på omkring, skal vi sige 0,5%, 0,6%. Og hvad er det, den offentlige sektor kan sammenlignes med? Det er privat service. Det er der, hvor det er menneskelig arbejdskraft, der er langt den største omkostning. I virkeligheden havde det været rigtig interessant, som vi prøvede at få Produktivitetskommissionen til. De har lidt med, hvis man bladrer rigtig meget. Men hvis de havde prøvet på for alvor at gå ned og sige, hvis vi sammenligner privat service og offentlig service, offentlig velfærd, hvor er det så, der er produktivitetsgevinster at hente? Men svarede du på spørgsmålet? Nej, det er fordi, jeg tror ikke på de 12 milliarder. Nej, jeg tænkte bare på, om du kunne sige, hvad du mener potentialet er. Nej, jeg kan sige, hvor kilderne i mine øjne... Nej, kan du ikke sige, hvor potentialet? Nej, jeg vil ikke være i stand til at sige det antal milliarder. Altså, men mener du, at der er et potentiale? Jamen, jeg mener i og med, at vi rent faktisk sparer også næste år 2% på sygehusene, så ligger det som et potentiale, ikke? Jo, men det er jo et potentiale på en isoleret del, nemlig på regionerne. Mener du også, der er 2% potentiale på kommunerne? Når kommunerne har sparet, har effektiviseret samlet set for 2,9 milliarder sidste år, og i øvrigt har undladt at bruge 5 milliarder i det, der var mulighed for at bruge, når kassen blev tom, så var der altså et potentiale, så at sige, på sammenlagt 7 milliarder. Inden I går helt ud i den der... Ja, så nærmer vi os hinanden. Nej, det gør vi ikke. Jo, fra 7 til 12, det er tættere på, end vi plejer at være. Nej, for jeg siger, at det er jo det, der har været ubrugt. Hvis I så kommer oveni og siger, at I mener, at der er 12 milliarder oveni, at vi ikke bruger budgetterne fuldt ud, og at de selv klarer ret store effektiviseringer fra kommunalbestyrelsens side. Nej, ved hvad? Inden vi går ud af den her sti... Det er simpelthen ren demagogi. Ja, inden vi går ud af den her sti, så vil jeg bare lige sige, at vi er så heldige, at vi skal være konkrete. Ja. Og det er en gudsbenådet ting til en debat, fordi vi skal have nogle konkrete ting på bordet. Hvor er potentialet henne? Og det er dermed, at du kommer ind i billedet, fordi Deloitte har lavet nogle beregninger, blandt andet på en helt konkret ting. Prøv lige at fortælle, og nu skal du spidse ører, Dennis, for der er i hvert fald noget her at lytte efter. Men prøv lige at fortælle, hvad det er, I har undersøgt. Ja, det her det er jo et af de mange håndtag, man kan skrue på, hvis man gerne vil effektivisere. Det er bestemt ikke det eneste. Men det, der gør det her interessant, er, at vi stadigvæk, på trods af, at der har været fokus på det her over et stykke tid, har temmelig mange særligt ældre mennesker, som bliver indlagt med sygdomme, kommer i manglende trivsel, bliver svækket af sygdomme, som vi kunne forebygge. Hvis vi gav dem en tæt og nærværende pleje, som til udgangspunkt lige der, hvor de var, og havde opmærksomhed på, om de manglede væske, eller manglede nærende føde, eller i virkeligheden havde nogle af de forebyggelige sygdomme, som vi kan ændre på forholdsvis enkelt, med god ledelse, med en anden kultur, med god, rigtig god, solid, individuelt fokuseret pleje. Ja, det er altså, jeg ved ikke, jeg havde selv en mormor på samme måde, der røg ind og ud af sygehuset, fordi hun var dement og glemte at drikke. Jeg ved ikke, om det er noget her, nogen kan ikke genkende det til, men det er i hvert fald helt almindeligt. Og det, du siger, man kan spare, det er 400 millioner. Beregnet, ja. Ja. Og hvad er det, de kommuner, der er bedst her? Hvad er det, de gør? Jamen det her det er jo både fagligt interessant, og så er det rigtig interessant, fordi det faktisk sikrer trivsel og livskvalitet hos nogle af de ældre mennesker, som f.eks. bor på plejecentre. Og det de gør, er, at de tager mere udgangspunkt i den enkelte. De lægger mere mærke til den enkelte borger, når de leverer den daglige indsats. Så man kan sige, at det er en faglig bedre indsats, men det er sådan set meget af det samme, de gør. De sikrer bare, at mormor hun får sin saftevand. De sikrer, at selv dem, der ikke har så meget appetit, de får noget at spise. Så altså, er det her, hvor realiserbart er det? Jamen det er da meget realiserbart. Det handler om fokus, og det handler rigtig meget om god ledelse. Og så handler det om god daglig pleje, så det er bestemt realiserbart. Og hvornår kunne man få det her sat i værk, hvis man besluttede sig til det? Jamen det kan man da fra i morgen. Det kunne man fra i morgen. Okay, mine damer og herrer, det var helt konkret. Og så har jeg lyst til at spørge jer,
er det her ikke en måde at gøre det på? Det koster ikke flere penge, og man sparer ikke på velfærden. Tværtimod får man jo nogle ældre mennesker, som slipper for at blive indlagt og øge deres livskvalitet. Dennis Christensen, den er da svær ikke at lyde glad for. Jo, men altså, når det handler om at forebygge genindlæggelser, så er det jo et område, hvor vi har den samme interesse, som de ældre har, nemlig at vi ikke bruger ressourcer på at få folk tilbage i systemet. Jeg synes, der er et metodisk problem i den del af jeres undersøgelse, at de 128.000, som I har regnet på, der er de 100.000 vel i virkeligheden i ældreplejen. Og dermed er det vel i virkeligheden kun 28.000. De er jo rent faktisk involveret i det nære sundhedsvæsen, som kommunerne har bygget op i de her år. Så det er vel i virkeligheden kun de 28.000, du kan regne på. Og dermed altså, hvad bliver det så, en femtedel af det beløb, I har regnet ud? Mette, den skal du lige svare på. De 28.000 er så også bare de allermest interessante, for det er dem, der koster allermest på sygehusene, og det er dem, der koster allermest i ældreplejen, så på den måde er de ret interessante. Og det kan godt være, at det så ikke kan blive til 400 millioner, men det er en anselig mængde. Men måske kun en femtedel. Nå, Mads Dam. Undskyld, Martin. Jeg bliver ved med at kalde dig Mads. Det må du undskylde. Det gør ikke noget, Lisbeth. I må godt kalde mig Lisbeth. Martin for Sørensen. Jeg lader mærke til, at du sad og... tak. Det blev meget sent i går, Line, hva'? Jeg lagde mærke til, at du sad og nikkede lidt til noget af det, Dennis sagde. Prøv lige at reagere på det, du hørte. Jamen, hele den her, når vi kommer ind i de her debatter, og det kan godt trække mig lidt en gang imellem, så bliver det altid sådan noget dem mod os, og regnefejl og metodefejl, og de her ting, de sker jo altså ude i den virkelige verden nu, hvis man tager ud i kommunerne. De sidste 3 år, der er antallet af de her forebyggelige genindlæggelser, de er faldet med 10% på kun 3 år. Så hele det her, kommunerne har sat i værk med det nære sundhedsvæsen, som Dennis siger, det er jo en proces, der er i gang. Altså, nogle gange så kommer de her ting op, altså så er det ligesom at sparke en åben dør ind, at man siger, nu har man fundet et eller andet fantastisk. Det er klart, at analyser, de er gode til at sætte fokus på et område, men hvis diskussionen kommer i, at potentialet det ene eller det andet, så kan vi jo blive med at diskutere det med hinanden, i stedet for at gøre noget ved det. Men som og det er jo det sidste, der er interessant. Jo. Hvad skal der så til, for det her bliver udbredt? Jamen, vi er i fuld krig med at udbrede det her alle steder, og for eksempel Roskilde Kommune, de er langt fremme med det her, og så prøver vi at dele den viden, der er til rådighed for netop at komme derud af. Vi har jo en iboende interesse i at være mere effektive fra kommunernes side, fordi i de her trængte økonomiske rammer, når vi skal omprioritere, så er vi jo ligesom nødt til at frigøre noget et sted for at kunne bruge det et andet sted. Så ligesom den der gammeldags fortælling, at vi er nærmest imod at være effektive og skal piskes af Deloitte eller andre gode kræfter, som har de der regneark, hvor de så har en kolonne, hvor de ganger med 2 i, så bliver potentialet større. Men altså... Vi er mere optaget af det, der sker ude i virkeligheden, og tro mig, vi kæmper hver dag for at være mere effektive, og tager selvfølgelig den viden, der bliver genereret rundt omkring til os, og implementerer den også. Altså, vi sidder ikke og afventer, at man på Christiansborg har fået lavet en analyse af et eller andet. Vi er faktisk bare i gang. Christian Tingemann, er det også din opfattelse, at det er sådan, det er? Jeg synes, det billede er blandet. Der er nogle kommuner, som gør det, og der er andre, der ikke gør det. Men lad os lige komme tilbage til det overordnede billede. Det er, at Dennis efterlyste før nogle konkrete forslag, og Dennis, du er altid god til at affærdige enhver beregning, der ikke kommer fra dit eget ressort, som skrivebordsøvelser og ikke valide. Jeg synes, at der er lavet en masse gode beregninger og, kan man sige, analyser på det her område. Jeg mener ikke, vi kan afskrive velfærdskommissionen eller produktivitetskommissionen som nogen, der kan finde ud af at regne. Og konkret, så kan man sige, at på administrationsgraden, der er 2,4 milliarder hen. Den kommunale befordring 625 millioner, vandsektoren 3,6 milliarder, udsatte familier 370 millioner, færdigdage 100 millioner, hjælpemidler 635 millioner osv. Og de her tal, det er ovenikøbet konservativt sat. Det er ovenikøbet konservativt sat, og du kan sige nej nok så mange gange. Det er i hvert fald, hvad de her folk vurderer, det er. Og det synes vi skal have respekt for, at der er nogen, der siger, at der er noget at hente. Så hjælper det altså ikke bare at afvise med henvisning til det teori og analyser, der ikke er valide. Den køber jeg ikke med Dennis. Okay. Bare lige konkret til det tal. Ud af hovedet. Er det ikke rigtigt, at I har vurderet det med særlig udsatte, eller indsatsen for særligt udsatte familier til at udgøre et potentiale mellem 40 og 370 millioner, og I har taget de 370 millioner med i regnestykket? Vi har lagt nogle meget konservative skøn på mange af de her ting. Ja, men har I ikke gjort det op til, at det kan udgøre mellem 40 og 370, og det er de 370, der er det konservative?
Okay. Nej, det er det ikke, Dennis. Okay, lad os... Jeg tror faktisk, jeg er ret sikker på Inden der tallene. går talkrig i det her, så synes jeg, vi skulle prøve at tage den til de to repræsentanter for det politiske system inde på Christiansborg, og høre, hvad I siger til sådan et forslag her. Værsgo, Marlene Borst. Jamen, det er jo ikke et forslag, som man kan være uenig i. Altså i det hele taget er der jo, når der kommer masser af de her analyser fra forskellige steder, som regner ting ud og finder ud af, hvilken kommune er mest effektiv på præcis det her område. Og hvis nu alle kommuner gjorde som den, så ville verden se meget anderledes ud, og så ville vi alle sammen kunne harmoniseres, og så kunne vi spare så mange penge. Og det skal man selvfølgelig tage med et gran salt, fordi sådan er det jo ikke helt ude i virkeligheden, og hvis vi ville have en kommune og ikke 98, så kunne vi jo bare tage det, og det tror jeg ikke, der er nogen af os, der er interesseret i. Men når det så er sagt, så kunne jeg jo godt tænke mig at skyde den lidt tilbage til KL, fordi når de nu kommer, de her analyser, og vi alle sammen er enige om, at de gør det godt i Roskilde på det her område, de gør det godt i Tårnby på et andet område, hvorfor er det så, at KL ikke er bedre til at ture og tage de her diskussioner internt? Altså jeg oplever, og har oplevet det i år, jeg har siddet i kommunerne, at man har en eller anden berøringsangst for, at nu er det er jo vores 98 medlemmer, og vi skal heller ikke for meget ind og sige, nå, men prøv at se, hvad de gør i Roskilde. Kunne I ikke lære noget af det? Altså man har rigtig, rigtig meget armslængde til de forskellige kommuner, og måske kunne KL være en endnu større, kan man sige, facilitator til at få de her kommuner til at udveksle erfaringer. Vi mødes i kommunal regi 100 gange i løbet af foråret til det ene og det andet og det tredje topmøde. Måske kunne man bruge de topmøder til knap så meget rødvin og knap så meget tale fra scenen, og så simpelthen bruge de mange ressourcer på at få kommunerne til at mødes og tale sammen og idéudveksle, så de her idéer kommer endnu bredere og endnu flere borgere til gavn. Martin Damm. Ja, men nu kan jeg spørge Dennis om vores kommunaløkonomiske forum. Der kan Dennis ikke holde ud at være, fordi vi snakker effektivisering. Så det er ikke, fordi vi ikke deler vores viden jo. Og vi sidder altså ikke og drikker rødvin, som hvis det var indtrykket. Men det der sker en gang imellem, og det er også derfor, vi laver de her aftaler, kommuneaftaler en gang om året, det er, at der får vi ligesom skåret alle de her argumenter til. Jeg kan give et godt eksempel, vi havde på sygedagpengereformen, og der sagde Folketinget, der var et potentiale på 80 millioner. Det bygger de så ind i som en forudsætning, at det kommer, når de laver reformen. Så har vi et monopolbrud nu, vi laver på alle de her IT-systemer. Det kan så også give 80 millioner. Og så har man regnet ud, at man så flytter opgaven over i Udbetaling Danmark, så vil det give 70 millioner. Når man så lægger de tre tal sammen, så giver det en besparelsesmulighed på 230 millioner. Og så måtte vi jo så gøre Finansministeriet opmærksom på, at det samlede beløb, man brugte på det, det er 170. Og så har man jo fået lavet en pengemaskine. Altså, så på den måde, altså nogle af de her tal, de bliver ligesom lagt oven på hinanden, og der glemmer man. Men kunne I facilitere? Vi faciliterer masser af det her og kommer rundt. Og man kan sige, det er jo ikke uden grund, at kommunerne har effektiviseret, tror jeg, fra 2010 til 2014. Der har vi faktisk effektiviseret for omkring 11,4 milliarder. Det er jo ikke kommet ud af den blå luft. Altså, så vi er i fuld krig. Og nu kommer jeg altså lige for en anden temadebat om en fælles aftale, vi har indgået om en tillidsreform. Det er sådan lidt andet. Jeg kan sige, at der har ikke været den store fællesflade i forhold til det lige indtil nu her. Men det er jo også noget at gøre med, at vi har et kommunestyre i Danmark, det vi blev enige om. Vi har 98 forskellige kommuner, som griber det her an. Men de har jo alle sammen en iboende interesse i at effektivisere. Det gør de. Hver gang de ser et godt eksempel, så napper man det der og prøver at implementere det. Men Martin, det er som om du siger, at I gør det hele tiden alligevel, og jeg er i gang. Men her hører du en efterspørgsel på det. Altså, tænker du så ikke, at skal vi tage en trykprøve? Altså fra den økonomiske krise til nu, der er forsvundet ca. 30.000 medarbejdere i kommunerne, mens både stat og region har ansat flere. Så hvis man sådan lige skal prøve at tage perspektivet ind i, hvem er det, der har taget det store skrald i genopretning af dansk økonomi, så kan jeg da godt se et forbedringspotentiale i to andre sektorer i hvert fald. Christian Tegen? Nej, jeg synes nødt til at sige, at det har den private sektor altså også. Ja, men nu snakker vi den offentlige sektor. Jo, men bare lige, du siger du dansk økonomisk genopretning, det har den private sektor også. Enig. Ja. Men lige nu flere gange sådan efterspurgt noget sådan helt konkret og praktisk. Og Martin har ret i, at nogle kommuner er gode til at kigge til, hvad andre gør og efterligne det. Men jeg synes, at et af de områder, man har været meget tilbageholdende med, det er, når man har været inde og kigge på den konkrete borgernære pleje. Og nu kan jeg så se ned bag ved kaffemaskinen, der står Forenet i Kær, som jo netop har overtaget et plejehjem, tror jeg, i Aarhus, og som har overtaget et plejehjem i Holbæk, og driver et plejehjem i Greve, med stor succes.
Og det er jo noget af det, jeg godt kunne tænke mig, at nogle flere kommuner, der turde tage fat på, og prøve at overlade til at få nogle andre ind. Ikke bare for at få en priskonkurrence, men også for at få en konkurrence i, hvordan gør man tingene, altså om man kan få nye idéer og tankegang fra en privat sektor til i højere grad at drive ind i den offentlige sektor. Og det er i hvert fald eksempler, som ikke alle kommuner tør tage fat på endnu. Og jeg håber da, at der vil være nogle flere, der tør kigge over, og så se på Greve, eller følge med i, hvad der sker i Aarhus, og se, om ikke det bliver en succes. Kære, hvor er I henne? Kan I lige markere? Ja. Jeg kunne godt tænke mig at høre, om I kunne lige sige noget om det har været svært at komme ind på det her felt, eller nogle af de ting, der har været udfordringer. Altså, jeg synes, Thomas Nystrup, vi er privatejet firma og startede op faktisk i 99, men startede op i Sverige, fordi det ikke var muligt at starte op i Danmark. Og lidt i forhold til Sverige, så kan jeg sige, så driver vi 4 plejecenter i Danmark, men 70 i Sverige. Så man kan sige, den her konkurrenceudsættelse og den her effektivisering, har man været længere fremme i Sverige. Men vi synes, at der er helt klart en opblødning for det, for jeg tror også, at vi står over for en fælles opgave, hvor det ikke er hverken privat eller kommunalt eller offentligt eller privat osv., men det er en fælles opgave, der skal løses. Men hvad er den største udfordring? Det er nok mod. Altså du kan sige, at jeg tror, at mange gange i den offentlige sektor bliver man mere straffet for at lave fejl, end man bliver belønnet for at lave noget godt, og derfor er der måske mange, der er tilbageholdende med at tage skridtet ud i at finde den her både effektivisering, men også den her udvikling, der skal til. Så det er altså på en eller anden måde mod, der mangler. Lad os prøve at tale om politisk vilje også, så. I hvert fald, Christian, du har siddet og hoppet. Jamen, det er jo et spørgsmål om at have den politiske vilje til at gøre det. Og jeg har det indtryk, at man som politiker kan udlicitere alting, bortset fra ansvaret. Fordi det er jo ikke al udlicitering, der er god udlicitering. Udlicitering kræver også omtanke. Nu er ikke nogen repræsentanter fra regionerne, så dem kan vi godt drille, uden at nogen bliver sure. Da regionerne udbød ambulancekørsel og valgte et selskab fra Sverige, der havde samlet set 14 ambulancer, at de så skulle køre ambulancedrift både i København og Region Sjælland og måske også i Midtjylland, så var det jo vanvittigt. Altså det er jo fuldstændig tåbeligt og med til at skade udlicitering som arbejdsværktøj. Men hvis man kigger på, hvad der er sket på en lang række andre områder, hvor man både på det hårde, altså vejvedligeholdelse, men også på det bløde, ældrepleje eller børnepasning, har fået private ind, så har man jo rent faktisk fået nogle gevinster. Både økonomiske gevinster, men også kvalitetsmæssige gevinster. Så jeg tror i høj grad, at det er et spørgsmål om, at politikere skal sige til sig selv, vi skal definere, hvad vi vil have, men vi skal ikke nødvendigvis drive opgaven, og vi skal have mod til at udfordre os selv hele tiden på, om vi kan gøre det bedre. For hvis der nogensinde er en politiker, der siger til jer, nu kan vi ikke gøre det bedre, så skal I tage at fyre vedkommende, og så få nogle andre ind, der har mod til at gøre det endnu bedre. Vi skal lige have dig først, Marlene, for som repræsentant for regeringen her, så tænker jeg også det her med, hvordan man kan... Vil I være for eksempel med til at konkurrenceudsætte en vis procentdel? Altså vil I være med til at sige som lov, at det her, det er det her, vi forventer af jer kommuner, fordi vi ligesom må skubbe modet eller hjælpe modet på vej? Altså det har vi jo, det prøvede den tidligere regering jo, og det viste jo ikke, at det rykkede noget som helst. Altså, og vi har afskaffet det mål, og det er der sådan set ikke nogen forskel på, i hvor høj grad kommunerne konkurrenceudsætter. Vi synes sådan set, det er rigtig fint at konkurrenceudsætte, så det er ikke for os et selvstændigt mål at udlicitere. Vi har ikke en grad for, hvor meget vi synes, vi bør udlicitere, men vi synes, konkurrenceudsættelse som udgangspunkt er godt, især fordi, at kommunerne får lov til at se på deres egne opgaver, den måde, de løser opgaven på, og det er rigtig sundt, at man gør det indimellem. Men det Christian siger, er jo meget interessant i forhold til, at så skal kommunerne definere, hvad det er for en opgave. Problemet er, at rigtig mange steder, hvor man har lavet de her udbud, og man har udliciteret, der er det blevet så detaljeret, at man får 122 siders udbudsmateriale, som man så skal kunne leve op til. Og hvem kan det, og hvor er det så, at man, når det klipper, som i den kommune, jeg kom fra, hvor der har været 3 private virksomheder inde på ældreplejen. De 2 af dem er gået på røven, og det tredje snød. Og lige pludselig så 3 private udbydere, hvor kommunen måtte ind overnight og overtage opgaven igen. Det skal man jo også lige... og det siger jeg ikke, at det er ikke fordi, fordi det er gået galt i Kolding, er det ikke fordi, at det ikke er et område, som kan udliciteres. Jeg tror bare, vi skal have enormt meget fokus på, hvad det er for et udbud, vi stiller. Og i stedet for at lave 122 sider, så skulle vi måske tage og diskutere, hvad er det for en udbudslov, vi skal lave.
tilliden igen. Tør vi at udbyde en målsætning om, at alle ældre på det her plejecenter skal være glade, og det skal deres pårørende op. Også, at det den slags udbud, og det vil vi jo rigtig gerne sammen med Dansk Erhverv have en dialog om, hvordan er det, vi laver det rigtige udbud, hvor man både som offentlig udbyder og som den, der skal byde ind, kan være der og skabe den bedste løsning for de borgere, det kommer til at vedrøre. Christian? Jeg havde bare en kort kommentar til det med konkrete mål. Jeg er ikke enig i, at de konkrete mål, der var tidligere, ikke har haft nogen effekt. Vi vurderer faktisk, at de konkrete mål er årsagen til, at der er sket, kan man sige, den højere grad af udlicitering og konkurrenceudsættelse. Så vi vil klart opfordre den nuværende kommende regering til at sætte nogle helt konkrete mål for, hvor meget skal konkurrenceudsættes. Det vil ubetinget have en god effekt. Yes, nu skal I hernede i publikum begynde at gøre klar til, hvis I har nogle spørgsmål. Christian, den reagerede du på. Vil du være med til det? Jamen, det vil jeg sådan set meget gerne være med til. Og i forhold til Malene omkring de 120 siders udbudsmateriale, jeg håber sådan set, at kommunerne i dag ved, hvad de forventer af deres plejehjem og deres hjemmepleje og deres børnehave. Jeg håber, de ved, hvad de forventer af den. Og så er det sådan set bare et spørgsmål om at bede et privat firma om at give et tilbud på, om de kan gøre det samme. Og hvis kommunerne har skrevet 120 sider til deres egen børnehave om, hvad der skal ske, jamen så har de jo 120 sider klar. Hvis ikke de har skrevet 120 sider, så udbyder det samme. Og Malene, skal vi lave en aftale her? Vi kan godt lave en aftale sammen om, at man udbyder på tilfredshed, på hvor mange ældre, der er glade eller tilfredse, mange forældre, der er tilfredse med deres børnehave. Ikke på, hvor mange kvadratmeter eller hvor mange pædagoger per barn eller andet, men på, om dem, der bruger det, er tilfredse. For jeg mener sådan set, at det er jer, der som bruger den offentlige sektor, skal sige, hvad der er rigtigt. Ikke en standard på, om der skal være x antal kvadratmeter i en børnehave, eller y antal pædagoger per barn. Fordi det kan være, at der er forskellige forhold. Det kan være, at der er nogen, der har en skovbørnehave. Det kan være, at der er nogen, der har nogle fantastiske muligheder. Der er nogen, der har et vidunderligt gammelt skævt hus. Og det kan vi jo ikke definere centralt fra. Men hvis forældrene er glade, hvis dem, der er på sygehuset er glade og raske, eller bliver det i hvert fald, hvis de var raske, så kommer det ikke. Og hvis de ældre er glade, så er jeg egentlig som politiker fuldstændig ligeglad med, hvordan reglerne er defineret. Så synes jeg, vi har det samfund og det velfærdsservice, som vi bør have. Hvad siger du til det, Malene? Vil du så være med til at kvittere for det? Ja, det vil jeg absolut, og jeg håber meget, at når vi nu kommer med et bud på en ny udbudslov her til efteråret, forhåbentlig til efteråret, at vi kan se en masse af de elementer, og at I vil være med til, at vi ser på de elementer. Og det handler jo dybest set om tillid. Altså, det handler jo om vi tror på, at de offentlige ansatte, at de offentlige ledere er i stand til at varetage den her opgave, også at lave det udbud og ture og lægge det ud og sige, at det er den her opgave. Vi bliver bare meget hurtigt mødt, senest ved en høring, vi havde i Folketingets kommunaludvalg, med fagforeninger, som siger, men så slog vi jo også lige hækken over ved naboen, og det var jo ikke lige med i udbuddet, og så gjorde vi jo også lige det der og det der. Det stod jo ikke i beskrivelsen af, hvad det var, børnehaven skulle løse. Og lige pludselig så kommer man bare ind i sådan en diskussion om petitesser og ikke om tilfredshed, så jeg vil meget gerne være med på den linje, som Christian lægger ud til. Yes. Jeg vil også sige, set fra erhvervslivets synspunkt, så er det en knaldhamrende god idé at måle på tilfredshed frem for på så meget andet. Så det bakker vi også massivt omkring. Rigtig god idé. Godt. Så det er jo en god ting. Dennis, så er det din tur. Ja, sådan lige et par ting til selve konkurrenceudsættelsesdiskussionen. Jeg synes nogle gange, den godt kan blive en smule underlig. Altså hvis vi prøver at kigge på, er det konkurrence mellem det offentlige og det private, eller er det de privates konkurrence op imod det offentlige? Vi har ikke fået lov til, vi får ikke lov til at svare igen og deltage i konkurrencen. Det her med, at vi kan levere, eller de private kan levere tilkøbsydelser, men det må det offentlige ikke. Det tvinger jo borgere til at skifte, hvis de for eksempel kun vil have en ind ad døren i ældreplejen, så er de nødt til at have lavet ekstra opgaver, så er de nødt til at skifte til en privat. Det er da en underlig måde at tænke konkurrence på. En anden underlig måde at tænke konkurrence på, Christian, fritvalgsordningen, det er jo jeres værk, kan man sige, ikke? Heldigvis. Ja. Hvor pokker blev konkurrencen egentlig af? Altså det er skruet sammen, så der er tale om visiteret ydelse, det offentlige betaler. Der skal leveres præcis den samme ydelse, som det offentlige leverer. Det skal leveres til præcis den samme pris, som det offentlige selv betaler.
det er noget med konkurrence på at være færre, der kommer ind ad dørene eller andet. Det ligner altså lidt erhvervsstøtteagtigt, tænker jeg. Når I nu sidder og snakker om, hvor mange milliarder der er at hente, så var der altså ikke nogen milliarder at hente på fritvalgsordningen, fordi der skulle de have præcis det, som din kommune, Martin, brugte på egen drift. Det skulle jer, de virksomheder, der blev godkendt hos jer, det skulle de også have udbetalt. Men hvis man tager dem en gang, altså først og fremmest det der med fritvalgsordningen, det er jo sådan, at fritvalgsordningen er lavet til, at man som borger skal have mulighed for at vælge selv. Jeg har politisk den holdning, at jeg synes, I skal have lov til at bestemme. Som forældre skal I have lov til at bestemme, hvor jeres børn skal passes. Som ældre skal I have lov til at bestemme, hvem skal levere den hjemmehjælp, som I har brug for. For jeg tror på, at I er eksperterne i jeres liv, meget mere end Martin, eller jeg, eller Malene er, som politikere. Så er det jer, der ved, hvad I prioriterer. Og derfor skal jeg have lov til at vælge. Og det er altså et politisk tilvalg. Det er ikke nødvendigvis en effektiviseringsøvelse. Effektiviseringsøvelsen kommer ind der, hvor man siger, her er der en opgave, som vi har defineret skal løses, hvor der ikke nødvendigvis er frit valg, men hvor vi gerne vil se, om nogen der kan gøre det billigere. Og sagen er jo, at den offentlige sektor skal ikke konkurrere med den private. Den offentlige sektor skal ikke have et maksimalt synspunkt om, at den skal vokse. Altså en privat virksomhed har en succes med, at det går godt, at der er et overskud, at der er mulighed for udvikling, at man kan lave nogle spændende ting. Den offentlige sektor skal da ikke have et ønske om at blive maksimalt stor. Den skal have et ønske om at levere det, som vi politisk beslutter, den skal levere. Og derfor er jeg ikke tilhænger af, at man skal åbne op for tilkøbsydelser og alt muligt andet. Hvis man som offentlig del af en virksomhed eller offentlig del af en kommune eller andet gerne vil ud og konkurrere med private, så lav da jeres eget selskab. I er velkommen til det. Det bliver meget billigere. Det er en af de få ting, jeg vil rose nuværende regering for. Det bliver meget nemmere at lave et selskab, så bare kom i gang, hvis I vil ud og konkurrere. Godt. Med de ord, så vil jeg høre, om der er nogen hernede, der har lyst til at stille spørgsmål til nogen i panelet. Ja, Martin, du vil gerne lige svare på den, kan jeg se. Så kan I lige tænke over, om der er nogen af jer, der har lyst til at stille et spørgsmål. Jamen, der gik jo meget stor debat i det, og jeg kan næsten høre, hvor det bærer hen, at man ender ligesom sidst, den der historie med de nye kartofler, så går der et år, hvor man skændes om præmisserne. Det, der er vigtigt, tror jeg, det er bare, at vi prøver at komme et lille skridt videre med den her effektiviseringsdagsorden, og få gjort noget, vi kan bruge i praksis. Fordi der er faktisk en rigtig god samarbejdsflade, det er både med dansk erhverv og så videre, fordi det vi skal samarbejde om, det er jo, at vi skal lave noget markedsmodning. Det er en af de ting, som man kan lave en fornuftig konkurrenceudsættelse. Fordi hvis vi skal lave konkurrenceudsættelse, fordi der er en eller anden procent for konkurrenceudsættelsens skyld, så er det jo en ineffektiviseringsdagsorden. Det bliver det jo ikke effektivt af, men det bliver effektivt, hvis vi har et marked at gå ud og lave en konkurrenceudsættelse i, så bliver det effektivt. Og vi har også, nu var der den der med de 122 sider, jeg tror også, der er godt potentiale i, hvis brancherne vil med ud og prøve at standardisere nogle ting, så vi ikke skal opfinde den dybe tallerken hver gang og få alle de her. Det vil gøre det meget nemmere for erhvervet at kunne byde ind, hvis ikke der er 98 forskellige måder at gøre det på. Og vi giver masser af penge til rådgivere til at lave udbudsmateriale osv. De gevinster, den kan vi så godt hente ved at lave nogle standarder for at sige, når vi udbyder på forskellige områder, så gør vi det på den og den måde. Det er nemmere at finde ud af sammen, at hvis man har det at navigere ind i. Så det synes jeg. Så har I nogle øvelser med udbudsloven. Jeg bemærkede, de to Christiansborg-politikere, de var jo langt på vej ned i kommunerne, ligesom der plejer, og skulle detailstyre, om det skulle gøres på den ene måde, eller vi skulle gøre sådan og sådan. Og det er jo den kraft, vi kæmper imod i hverdagen, at vi sidder med noget forfærdeligt bøvl en gang imellem, som var det, de så blev enige om. Så hvis I sådan kunne løfte op på det principielle niveau, og øge vores værktøjskasse, det er jeres ypperligste opgave på Christiansborg, det er at stille så stor en værktøjskasse til rådighed. Så skal vi som end nok komme ud af den her effektiviseringsdagsorden, fordi, som jeg siger, det er jo vores interesse i at kunne gøre det bedre for færre penge, fordi vi skal hele tiden kunne omprioritere, så vi vil rigtig gerne. Men jeg kan høre, det bliver mere til ideologi, end det bliver til at lave resultater. Vi vil helst lave resultaterne. Men hvad er egentlig problemet ved, at politikerne har nogle mål, som de vil bede jer om at indfri på det her felt? Jamen, det er jo ikke det, der giver forandringen, fordi tænk på et tal, og så kommer der mere udbud af det? Nej, det gør det da ikke. Men der kommer udbud af, at vi graver os ned i materien, og så gør det nemmere at lave udbud. Det kommer der mere af, fordi så er det noget, vi snupper. Altså, der er ingen kommunalpolitikere i dagens Danmark, der siger, lad os gøre det her, fordi det er det mest ineffektive. Altså, de er rigtig svære at finde, og jeg vil faktisk også sige, altså den der gamle klassiske rød-blå, eller glem den ude i kommunalpolitik. Vi går efter det, der er mest effektivt, det vi pisket til simpelthen. Så nej, vi er ikke med på den der tænk på et tal,
men vi er virkelig klar til at gå ind i en diskussion, også med erhvervene i, hvordan kan vi sænke også de her transaktionsomkostninger ved at lave udbuddene, ved måske at udvikle nogle standarder på en række områder, så det ikke er hele rådgiverbranchen, der lever godt, men kommunerne og erhvervene, der lever godt. Fordi vi er jo ikke dummere andet, end når det bliver bøvlet, så bliver erhverven, de regner det jo ind i prisen. Altså, det skal jo betales et eller andet sted. Så... Men inden politikerne lige svarer på den, så synes jeg, Mette Lillegaard, er det rigtigt set med de vurderinger, I har lavet, og de analyser, I har lavet, at markedet ikke er modent? Så man i virkeligheden får et problem, hvis man bare siger, at hey, vi vil udlicitere så meget, eller konkurrenceudsætte så meget? Jeg vil sige både og. Vi har brugt rigtig meget krudt på at lave udbudsvejledninger, blandt andet fra KL. Det er ikke nemme opgaver, det kræver faktisk, at man definerer langt hen ad vejen, hvad det er for en kvalitet, man vil have. Og det er endnu mere svært at lave konkurrencen på kvalitet og tilfredshed. Det er noget nemmere for os at lave den på den mere økonomiske side. Så ja, det vil jeg sige, at der er et stykke vej igen. Og til tonerne af Hare Krishna her, så tror jeg faktisk lige kunne tænke mig at sætte dig ind, Dennis. På en gang skyld sidder du ikke helt på tæerne og ved ind, men hvad tænker du, når du hører Martin Damm her? Ja, den der musik. Kan vi bruge den i en effektiviseringsdagsorden? Nej. Altså, når du hører Martin sige det her med, at man simpelthen, altså politikerne skal have snablen ude af de her, at man ikke skal have de her politiske mål. Altså, er der noget, der har været mere rigidt end det der med, at enhver kommune skal nå til det samme mål i udliciteringsgrad? Det er jo fuldstændig håbløst. Det er jo fuldstændig håbløst at administrere i 98 forskellige kommuner. Så er jeg sådan set enig i, at hvis man ved det, så kan man lige så godt lave en samlet kommune. Så er det et statsstyret Danmark, vi i virkeligheden går efter. Hvis det skal give mening at have den lokale forankring af beslutningsprocesserne, så skal det jo afspejle de lokale forhold. Og det giver jo ikke mening, at hvis ikke man har de samme driftsaktiviteter, at man så skal have den samme grad af udlicitering. Nu musikken stoppet, så bliver det lidt lettere. Malene? Ja, men bare lige i forhold til den udbudslov, jeg tror ikke, at jeg skal ikke tale for, hvad Christian er, men fra vores side er det ikke fordi, at vi gerne vil have snablen langt ned i, hvordan kommunerne skal lave udbud. Vi vil tværtimod gerne have en lov, som skaber friere rammer, som bliver en rammelov, som gør, at man mere frit kan få lov til at lave det udbud, der passer til ens kommune. Men en ting, som undrer mig, når jeg læser nogle af de her tal i forhold til konkurrenceudsættelse, det er, altså, fordi det, der jo fra mit parti er vigtigt, det er jo, som jeg sagde, det er det her med, at kommunen får mulighed for at se på den måde, de løser opgaven på i dag, og sådan set bliver i konkurrence med andre private aktører. Og der er det bare, der er det meget mærkeligt, hvor få gange, at kommunerne faktisk selv byder ind. Altså, når de laver en konkurrenceudsættelse, så kommer de ikke med et eget bud. Det er virkelig, virkelig lave procenter, hvor kommunerne selv byder ind. Og det synes jeg er mærkeligt, fordi man har opgaven in-house, man er vant til at lave den her opgave, man har en viden, man har en fordel i forhold til de private aktører. Hvorfor er det, at man ikke har så meget, altså at man ikke sådan med stolthed byder ind på opgaven selv? Det synes jeg er interessant, og jeg har prøvet at spørge rundt omkring, og der er ikke rigtig nogen, der svarer på, hvorfor at kommunerne ikke gør det. Det synes jeg faktisk er et issue. Mette, det har du måske et bud på? En kort en bare. Vi laver rigtig mange kontrolbud og udbud for kommuner, og når vi laver kontrolbud, så er det faktisk, fordi de oplever det som en ret stor og svær opgave, der kan tage lang tid, og som kræver, at man definerer sin opgaveløsning på en anden måde, man har været vant til. Så den her modenhed, den kommer ind, når de laver sin kontrolbud. Det er faktisk også en rigtig god og konstruktiv øvelse at lave, og nogle gange så kræver den så, at man bliver rådgivet til det, eller følger nogle af de udbudsvejledninger, der er. Så det er derfor. Det er simpelthen ikke så enkelt. Hvad skal der til for at ændre det? Men det er der jo sådan et klart bud på. Jeg er ked af, at Martin før havde sådan en rygmarvsreaktion, at hver gang folketingspolitikere sagde noget, så sagde de, bliv væk fra det. Fordi altså, når vi snakker om at lave en udbudslov, så er det ikke for at lave noget helt nyt, som aldrig har været før. Der er jo i dag en ret detaljeret udbudslov på, hvordan man laver offentlige udbud. Og det er jo en gang imellem det, der er problemet. Det er det, der gør det svært for kommunerne. Det er også det, der gør det svært for mange af de private virksomheder at byde ind. Og det, der så sker ofte, det er, når så en, der er budt ind og har vundet, så er det egentlig andre klager over, der var egentlig detaljer, og frem og tilbage, og så går der advokater i det. Undskyld, hvis der er nogen til stede. Men det er altid et problem, når der går advokater i det. Og det kunne da være rare, hvis man lavede en udbudslov, der sagde, prøv at høre, I må gerne lave et udbud, der siger, at hvis 90% af de ældre er tilfredse med plejehjemmene,
så må I gøre, hvad pokker I vil. I må tage dem til Gran Canaria, eller I må tage dem til Bornholm, eller I må tage dem ude i parken. Ja, det må I jo selv finde ud af. I har bare de her rammer at gøre det under. Og en udbudslov, sådan som jeg tænker den, og det tror jeg faktisk, at Malene og jeg godt kunne sætte sammen og blive enige om, det vil være en udbudslov, der gør det nemmere for kommunerne, og ikke sværere for kommunerne. Jeg så lige nogen hernede, der sidder og ryster på hovedet. Er der en af jer, der har lyst til at komme med en kommentar? Jeg tænker på, når du nu snakker om den her fine udbudslov, kunne du så også, hvad tænker du om kædeansvar, hvordan med arbejdsvilkår og overenskomster i forhold til det? Jamen, jeg var ikke helt med i området der, ja, men du svarer, Christian. Jamen, der synes jeg, man skal følge gældende lovgivning i Danmark. Og så lang tid, at fagbevægelsen siger, at i samarbejde med arbejdsgiverne, at vi ikke skal have en lov om mindsteløn i Danmark, så har vi ikke en lov om mindsteløn i Danmark. Og der har man frit ret til at arbejde, som man vil. Jeg går ud fra, at de udbud, der bliver lavet, er sådan, at de overholder dansk lovgivning. Godt, det var svar på den del. Dennis? Jamen, jeg tænkte, at vi blev måske ikke helt færdige med det med kontrolbuddet. Altså eget bud. Det synes jeg er et alvorligt handicap. Jeg tror, du har et billede af, at det er større, end jeg har. Og jeg tør ikke sige, hvad er det, der er rigtigt. Men der er i hvert fald rigtig mange, der ikke foretager det kontrolbud. Jeg synes, det grundlæggende problem er, hvis man ikke udarbejder et kontrolbud, hvordan ved man så, om den pris, man vælger, er den rigtige? Er den højere eller lavere, end at drive det selv? Så laver man kontrolberegninger og sådan noget. Men helt ærligt, hvis man skal kunne vurdere og sige, at det her det er til skatteborgernes gevinst, vi får en højere kvalitet til samme pris, eller vi får den samme kvalitet til en lavere pris, så forudsætter det der, at man laver det bud, man kan sammenligne med. Og det forudsætter i mine øjne også, at hvis det offentlige, så selv kommunen, det er jo ikke de ansattes, det er kommunens eget bud. Hvis kommunens eget bud er det mest fordelagtige, så er det det, man skal tage. Værsgo, Martin. Den tror jeg, du skal tage. Jamen, det gør vi også gerne. Altså, jeg synes faktisk, det er en rigtig god idé at lave kontrolbud på det. Alene, som der bliver sagt her, det er en rigtig god øvelse at blive skarp på opgaven. Men undskyld, jeg afbryder dig. I gør det jo ikke. Jo, det gør vi. Det gør vi altså. Det var altså ikke... Men det der måske, jeg kunne sige til Dennis, som set fra et fagforeningssynspunkt, så tror jeg også, I skal til at tænke lidt i overenskomster. Fordi på nogle af de områder, hvor vi så laver kontrolbud, der findes en overenskomst for det offentlige og en for det private. Altså, eksempelvis nu, det er jo ikke din egen, inden for rengøringsområdet, at der er for den samme fagforening, der må man ikke arbejde lige så meget, hvis man, altså nu siger jeg det lidt populært, man må ikke arbejde lige så meget, hvis man er offentlig, som man må, når man er privat. Og så kan man sige, så sætter man jo det offentlige af, når man går ud og konkurrenceudsætter det, hvis man laver nogle overenskomster, der gør, at man ikke kan konkurrere. Altså der synes jeg, at fagbevægelsen burde gå ind i og så tænke, når man har både privat og offentlig med den samme fagbevægelse, så skal man også prøve at sørge for, at man kan konkurrere på de samme overenskomstmæssige vilkår. Ja, det var for ellers så taber man jo. Så taber man jo det netop de kontroludbud, og det er lidt ærgerligt. Det er så en meget lang diskussion, som jeg ikke tror lige vil acceptere, så det giver sådan 2 hurtige bemærkninger til det. Det der med, at man ikke må arbejde, det er nu godt nok en tilsnigelse. Nej, det handler om, hvad man skal arbejde i forhold til det private rengøringsbranche. Det er en arbejdstakt 130, det betyder, at det er en 30% akkord, man skal arbejde i for at opbære den løn, der nu er aftalt. Det er jo det, der gør, at en væsentlig del af konkurrencen på rengøringsområdet, det er ræs mod, og det er det, der virker til som det er ræs mod bunden, som det i virkeligheden har været i konkurrencen på rengøringsområdet. Det er jo betalt af de ansatte henholdsvis ved lavere løn og ved et ekstremt højt arbejdstempo. Yes, de forebyggelige indlæggelser af ældre, som ingen kunne være imod, kan man sige. Det forslag har vi så ligesom behandlet nu. Så synes jeg, vi skal kigge på en helt anden konkret ting. Et helt andet kommunalt potentiale. Nu kigger jeg på dig med det igen. Du har lovet at fortælle os om den anden undersøgelse, I har lavet, og et andet konkret tiltag, som altså kan effektivisere den offentlige sektor. Og virkelig er det her et produkt af rigtig mange forskellige analyser, der er lavet over de seneste år. Og det her det er endnu et af de mange håndtag. Så det er ikke det eneste, men det er et af de håndtag, man kan skrue på, og det handler om den kommunale administration. Og jeg er sikker på, at vi også kunne blive uenige om selve beregningsforudsætningerne. Men det vi har gjort er blandt andet at sammenligne den konkrete opgaveløsning
sådan helt konkret, hvordan løser forskellige kommuner, og med hvilke ressourcer løser de helt konkret administrative opgaver. Og der er enormt stor forskel. Der er forskel på, hvor meget der bliver dobbeltarbejdet med de samme opgaver rundt omkring i forvaltningerne. Der er forskel på, hvor mange ressourcer man sætter til, hvor smidige snitfladerne er, hvor gode overgangene er mellem forskellige niveauer osv. Så der kan være rigtig meget at spare for kommunerne ved at kigge endnu en gang på den del. Og hvad gør de bedste kommuner? De bedste kommuner, de bliver ved med at holde øje med, om det er effektivt. Der er en... Det får ligesom sin egen logik, sådan et kommunalt liv, så det handler også om, at man hele tiden holder øje med, om der opstår for eksempel dobbeltløsninger af den samme opgave, eller om snitfladerne begynder igen at mudre til, om opgaveløsningen begynder at sande til mellem forskellige forvaltninger eller på tværs af forvaltningsniveauer. Så det handler om, at man bliver ved med at holde fokus på det. Og hvad er potentialet her i kroner og øre? Jamen, det kan være ret stort, og jeg tror, jeg skal lade være med at sige det konkret. Jeg tror, det står et eller andet sted. Det står der? Ja. Ja, 1-2,4 milliarder kroner potentialet af besparelse. Og for den enkelte kommune vil det her være meget, meget forskelligt. Nogle af dem har høstet det er rigtig, rigtig langt her, og andre, der er det et stykke tid siden, de har kigget på den her funktion, og vi kan se, at det ønsker de faktisk også. Vi laver rigtig mange af den her slags analyser, men der er et potentiale. Og du har næsten ikke lyst til at tage det her store tal i munden, men fordi det hurtigt bliver en krig på tal. Præcis. Men Martin, hvordan forholder du dig til det, når du hører det? Altså at administrative medarbejdere i kommunerne, hvis man tager de allerbedste kommuner og så at sige implementerer det, de gør, så vil der være det her ret store besparelsespotentiale. Men der er et besparelsespotentiale på administration, men det er tit de her analyser, altså det er en rigtig klassiker, når vi ser den. Så regner man et gennemsnit, og så siger man, hvis alle de var bedre, altså under gennemsnittet, så er der det potentiale. Hvis man så går ned og så tager administrationen, altså, så er der mange, der tænker på, det er sådan en HK med knold i nakken, det er administration, eller det er en masse af chefer. Men det dækker jo også over for eksempel, hvor mange er ansat i jobcenter, hvor mange socialrådgiver er der. Og så man så går ind og tager, vi kan bare tage 2, Lolland Kommune og Rudersdal Kommune, så vil jeg tro, der er flere mennesker ansat i jobcentret i Lolland Kommune. Og der er sikkert også flere socialrådgiver, fordi der er en langt større social belastning. Og det er klart, de ser jo sikkert dumme ud i en analyse, fordi de bruger mange flere penge på administration, end man gør i Rudersdal. Men det betyder jo ikke, at de kan afskaffe dem. Men der er der et potentiale, og det er vi også i fuld sving med at indhøste. Det skal jeg love dig. Der er et potentiale, det er alle enige om, også virker det til de fleste herinde i teltet. Vi skal til at runde af, og jeg kunne godt tænke mig, at I hver især svarede på, hvad I tager med her fra Folkemødet og fra den her debat, og hvad der vil være anderledes næste år, når der sikkert vil være en lignende debat på det næste Folkemøde om det samme emne. Altså, hvad vil der være sket på jeres område? Hvad vil I have sørget for har forandret sig? Altså, I var alle sammen enige om, at få byggelige indlæggelser af ældre, det kunne vi gøre i morgen. Det var Mette, der sagde det, men I var alle enige om, at det er meget svært at være modstander af. Det er også svært at være modstander af, at man skal holde øje med, om de administrative medarbejdere i kommunerne er effektive. Men hvad er anderledes næste år, når vi mødes, og hvad tager I med herfra? Jeg starter med dig, Christian. Jeg tror, at der er, hvis jeg må nævne 2 ting, der er anderledes. Jeg håber, at vi får lavet en ny udbudslov, men det kan jeg jo ikke selv garantere, fordi at det er regeringen, der har serveretten, hvad angår lovgivning, og der er vi ikke helt endnu. Så det er vi snart, men ikke endnu. Så det andet, jeg tror, at der vil være sket, det vil være, at der i mange kommuner vil have fjernet den berøringsangst, der er for at lave konkurrenceudsættelse på de bløde områder. Jeg synes, det er på vej, og når en kommune som Aarhus lægger op til at udbyde et plejecenter, ja, så er der altså et gennembrud på vej. Så det tror jeg vil være anderledes. Det, jeg tager med herfra, det er, at vi skal sørge for, at vi ikke snakker forbi hinanden. Altså, at de ting, som vi snakker om på Christiansborg, også forstås på den rigtige måde ude i kommunerne. Sådan at vi i stedet for at snakke forbi hinanden, som vi gjort alt for ofte, kommer til at snakke noget mere med hinanden. Fordi når den ordveksling, Malene og jeg kunne have, blev opfattet så forskelligt fra Martin, ja, så er der god grund til at snakke noget mere med hinanden. Malene, hvad tager du med herfra i dag? Hvad sætter du i gang, når du kommer tilbage? Jeg har som sagt, jeg er meget optaget af den her udbudslov og det udspil, som vi skal komme med forhåbentlig her til efteråret. Det tror jeg, altså der ligger der forhåbentlig noget, som gør det lettere for alle parter og som i virkeligheden kan skabe bedre velfærd.
Og så er jeg optaget af og håber, at når vi mødes om et år, at procenten, for det kan godt være, at I siger, at kommunerne laver udbud, men når vi får procenterne, laver de her kontrolbud, når vi får procenterne, så er det stadigvæk nogle meget lave procenter. Så det kan godt være, at man gør det nogle steder, men jeg har et ønske om, at kommunerne gør det i endnu højere grad. Og så har jeg taget, som formand for Folketingets kommunaludvalg, har jeg taget initiativ til at lave, at vi kommunalpolitikere på Christiansborg mødes med KL's formandskab her til efteråret, hvor der ikke er så meget økonomiaftale, men hvor vi kan diskutere politik, og så få også nogle af de her diskussioner. Blandt andet har vi som oplæg, det ved Martin ikke endnu, men det vi har bedt om, det er at få KL til at svare på de udfordringer, som Produktivitetskommissionen har stillet for rigtig mange af deres forslag. De går direkte på kommunerne, og indtil videre er det stort set kun Christiansborg-politikere, der har svaret på dem, og vi kunne godt tænke os at høre kommunernes bud på, hvordan man kunne være mere effektiv. Yes, Martin, har du udover at blive kaldt en masse gange, har du oplevet noget nyt i den her debat, og hvad tager du med dig? Jamen altså, jeg tager det med, at vi arbejder videre med det her fra dag til dag. Altså, vi venter jo ikke til næste år. Jeg tror, vi har en god dialog med en del erhvervsorganisationer om at prøve at sige, hvordan kan vi gøre det her, altså hvordan kan vi gøre værktøjskassen nemmere og større at rode i, fordi der er masser af byråkrati omkring det her, og jeg er glad for, hvis vi får en bedre udbudslov, der gør det nemmere, fordi vi skal prøve at fjerne barriererne for, at vi kan nærme os hinanden på en anden måde. Vi har ingen problemer med at effektivisere på ingen måde, det har jeg også sagt flere gange nu, at det er vi også i fuld gang med, og vi prøver sådan at rydde forhindringer af vejen, det gør vi faktisk hele tiden, så det vil vi gerne komme i sving med. Dennis Christensen. Ja, men jeg kan høre dig, at jeg kunne godt tænke mig, at vi kom sådan lidt tættere, og det var det, som Christian siger, hvor vi misforstår hinanden, fordi der går lynhurtig ideologi i det her, og dem og os og sådan noget, men det er jo ikke særlig produktivt for det, vi i grunden er samlet om, det er, hvordan vi kan effektivisere den offentlige sektor. Dennis, har du lært noget nyt i dag? Nej, jeg vil snart sige, jeg skulle lige starte med at spørge mig, hvad jeg vil tage med mig. Så jamen, det vil jeg også gerne høre. Jeg håber, jeg kan tage en kop kaffe med mig. Og så en oplevelse af, at den her debat om, hvor meget der kan spares gennem effektiviseringer, vi bestrider jo ikke, at vi skal effektivisere. Det er skattekroner, det handler om. Vi skal gøre det. Vi skal få mest muligt af kronerne. Men den debat, den myldrer med tal. Altså, hvis jeg bare spoler de sidste 12 måneder tilbage, så myldrer det med milliardbeløb. Og det sjove er, at det er jo alle mulige andre end dem, der har med den offentlige sektor at gøre, som kommer med deres bud på, hvad kunne der spares ved, at de blev meget bedre i den offentlige sektor. Den oplevelse tager jeg med mig. Til gengæld, så, når vi så mødes om et år igen, så vil vi være i den situation, at så er de 5 universiteter godt i gang med sådan en tværgående udliciteringsundersøgelse, som skal, om jeg så må sige, på forskerbasis, ikke på interessentorganisationer som Dansk Erhverv eller FOA, men på forskerbasis skal afdække, hvad er op og ned, hvad er skæg og snot, hver for sig, så vi får nogle konkrete bud, og så at sige diskutere de samme tal. Altså, hvad er potentialet? Hvor er det, der er effektivisering? Hvad er den rigtige effektivisering? Hvordan ser det ud i hele den offentlige sektor? Det glæder vi os rigtig, rigtig meget til. De er ikke færdige til næste år, men vi vil have set de første resultater. Christian? Jeg har 3 ting. Den ene ting, det er, at vi får en ny udbudslov. Og den anden ting, det er, at jeg håber, at de her tilfredshedsundersøgelser, vi talte om tidligere, måske slår igennem, og de vil vise, at det ikke er så farligt endda, at private aktører løser nogle af opgaverne. Og så har jeg det for det tredje, det er måske et ydmygt, måske ovenikøbet naivt mål og ønske, det er, at FOAs formand måske også lytter lidt til sine egne medlemmer, som ikke er så bange for den her udlicitering. Godt. Der var grin nede blandt publikum. Jeg synes, vi har haft en debat her, hvor I har vist vilje alle sammen. Jeg synes, vi skal takke det her fremragende panel for en rigtig god debat. Og tak til publikum også. Tak for det.